Ad din racevej er under stor forandring. Vejen er spærret, og maskiner arbejder konstant. Vil du være sød og fortælle, hvad der foregår her? Vi er i gang med at udvise, og det er Edwin Rads vej herfra til Guldens vej. Og lyskus til Bazar Vest også, den skal udvide. Hvor bredt bliver vejen? Den bliver i hvert fald to sporet vej. Og midterrabatten, den bliver også udvidet. Hvornår er I startet på jeres arbejde? Det er 14 dage siden, vi startede på vores arbejde, og hvad heller det, vi er rendet med måske om fire uger, så vi er med de arbejder, vi laver. Er det det, der hedder etape 3? Det er rigtigt, det er etape 3, vi er i gang med. Jeg kan se, at der er nogle tunge maskiner, der kører her. Hvad er det, folk skal være opmærksom på? I hvert fald, det er derfor, vi har sat hegnet helt rundt omkring. Fordi vi skal forhindre de mennesker, fodgængere og cyklister, de kommer tæt på de store maskiner. Det kan godt være lidt farligt for dem. Tak for det, du vil være med. Mange tak. Vejarbejdet på det nye stykke Tinesvej er i fuld gang. Vejen kommer til at gå fra Silkeborgvej og et stykke op gennem Gellerup Park. Der fjernes træer, buske, flytter legepladser og lægger fjernvarmerør. Derudover skal der laves nye vejbaner, fortorv og cykelstier, samt vejkrydset mellem Tinesvej og Gudrunsvej blev ændret. Kim, vil du fortælle, hvad der foregår her? Ja, det er faktisk et meget, meget spændende træk, fordi det er faktisk afslutningen på etape 1. Det er det, vi ser her, som er det første del af bygaden, og som møder starten på etape 3, som er Edwin Rahrsvej. Og vi har været nødt til at koble de to for at få sammenhæng, når vi skal lave krydset mellem etape 1 og etape 2, eller etape 3, undskyld, som er en Edwin Rahrsvej krydset. Var det nødvendigt, at man skulle blande 1 eller 2 eller 3? Altså, man havde faktisk håbet, at man kunne skille etaperne ad og lave dem sådan efter hinanden, men det har vist sig, at der er så mange ledningsanlæg, ikke mindst gamle ledningsanlæg, som var herunder fra forhistorisk tid, han har sagt, som vi er nødt til at rydde op i, og derfor har vi været nødt til at koble dem sammen. Kunne I så holde, eller overholde, hvad skal man sige, fristen til at blive færdig med den? Ja, fordi vi fik jo lavet en rigtig god aftale med Aarhus Kommune om, at vi fik lov at lukke Edwin Rahrsvej i sommerferien i 14 dage, hvor vi så intenst arbejdede med alt det, der foregik lige her, som vi ser til venstre for os. Og det er faktisk lykkedes for os. Vi var færdige 2 dage før, så stor ros til entreprenørerne. Hvor længe tror du, det ville tage endnu, at det bliver færdigt, det her? Ja, inden vi er helt færdige lige her omkring krydset, der er vi henne i starten af november måned. Og heldigvis hører jeg fra lokale beboere, at det blev ikke generet ret meget, selvom vi kan se rundt omkring os, der er meget jord og huller, kan man sige. Hvordan kan det være? Jamen altså, stor ros til beboerne. Jeg synes, det er kanon den måde, vi har kunnet arbejde sammen med dem på, og de har været flink til at overholde vores adviseringer om, hvor de må gå og hvor de ikke må gå, også sikkerhedshensyn. Så jeg kan kun rose dem og sige, at det er super godt. Du ligner en dag tilfreds? Jeg er meget tilfreds, og jeg synes, det er et rigtig, rigtig spændende projekt, og jeg tror virkelig på, at det bliver til gavn for beboerne herude. Tak for det, du ville være med. Tak selv.